Og det valgte han at reagere på med at tage hjem. Det var vi også ret sikre på. Det er en chance, vi vil være. Vi har mange gange sagt. Nej. Han har ikke skrevet semikolon i koden, og han har ikke skrevet noget som skræmmende. Nej. Nej, det... Ja, men det var ikke noget, der kom med den til mennesker, det var en tøjleskommunikation. Ja, det var svårt faktisk. Men hvad vil du gerne høre? Spørg løs. I kan se vores dejlige GUI og det hele jo. Men det ligner nok de fleste af de andre. Det der, hva'? Hvorfor er han kommet på? Han laver lige nu i dag. Det er jo det, du navn på alligevel. Det siger ikke. Det er jeg ikke. Jeg har aldrig set en brugermanual og telefonnummer på vores. Der står et. Det er lige meget. Prøv her. Sådan er det. Det har været på flere gange. Mikkel, det er dig, der skal du nu gøre så. Systemet virker ikke. Jeg laver en ny. Det er 3 milliarder, men jeg er ikke sikker på, at det er springer med ind i det, så det er det. Prøv lige at gå ind og kigge i ordre, hvor meget den mangler egentlig. Okay. Jeg er lige ved at tage video. Jeg vil også gerne have det, Det kan vi jo ikke